Kina, og særligt Shanghai, er lige nu stedet, hvor det nye sker inden for det digitale område og New Retail. Derfor har vi givet en gruppe danske virksomheder muligheden for at søge inspiration her i Shanghai. New Retail betegner sammenkoblingen af online og offline butikker og brugen af smart teknologi i retail. Jeg vil vise nogle eksempler på det. Her i supermarkedet Hema, kan du handle ind i butikken, hvor du også kan få tilberedt og spise den mad, du køber. Du kan scanne samtlige produkter og se informationer om produktet og hele det supply chain, fra broccolien kom op af jorden med billeder fra gården osv. Og så igen den 17. marts kl. 7 om morgenen, der blev den så lagt på køl, 6 grader. 17. marts kl. 8.30 om morgenen, der blev den sådan kontrolleret, om jeg så må sige. Og så den 17. igen kl. 17 om eftermiddagen, der blev den så sendt med en lastbil med nummerplade DP2178. Og lastbilen havde 8 grader på den, og der blev den så sendt afsted. Og så halvanden time senere er den. Du kan også handle online, hvorefter en medarbejder i butikken samler tingene, hænger det på transportbåndet, som kører ud til scooterne, budene, og som så leverer det inden for en halv time. I Sephora's butik kan du blandt andet få vist make-up'en, inden du køber den, via et spejl. Det er kindbrudt. Ja, så det er så det, du har på nu i øjeblikket. Så kan jeg sige, at jeg vil godt have den her gule. Der står faktisk nok 215, og så kan du putte den ind i din indkøbskurve. Nike-butikken er mere blevet til et oplevelsescenter, hvor du kan konkurrere i forskellige spil. Her er teknologien mere brugt til at skabe en oplevelse i butikken end til salg. Det er med til at skabe et positivt billede af Nike, som spiller sammen med deres brand og øger kundeloyaliteten. I verdens største Starbucks så vi, hvordan forskellige ting via augmented reality dukkede op på vores mobiltelefoner. Hvordan man kan købe kaffevarianter, såvel som merchandise fra Starbucks, som du ikke kan få andre steder. Igen en måde at skabe en oplevelse for kunden, som spiller sammen med deres branding, og som samtidig øger salget af merchandise. Så spørgsmålet er, hvad det her det giver inspiration til i forhold til vores danske butikker. Og så glæder jeg mig ellers bare til de næste par dage.